tid til elevrådet. Ja, vi er elevrådet. Ja, og så vil vi starte med at sige, at det er sådan lidt nederen, at folk ikke kommer til vores møder. Fordi at mig og Maria, vi har siddet og planlagt vildt meget, og så ender det bare med at være os, der sidder og diskuterer. Og, altså, vi prøver at få demokrati her på skolen, og det fungerer bare ikke, hvis der ikke er nogen, der møder op. Ja. Okay, det var sådan, at vi har haft sådan en demo ved det der undervisningsministeriet. Og det var sådan noget, det var mega nice, og det var fedt, alle jer der kom og sådan noget. Men i forbindelse med det, så fordi DGS siger lidt det, vi skal gøre. Og jeg tror på noget med, at vi skal lave en besætning på skolen. Så vi skal lige sådan planlægge besætninger, som vi kan lave sådan i det her år, der kommer nu. Så det ville være nice, hvis der kom nogen, der dukker op til vores vildt lækre møder, fordi at vi har jo altså brugt kage. Og sådan, ja. Så hvis, altså, det er jo et demokratisk gymnasie, så det ville være fedt, hvis der kom andre end bare også til møderne. Tak. Gennemgår vi ligesom alle samtidig. Ja, så vil jeg gerne se stafet. Det er OD, besættelse og tysk A-hold. Yes. Ja. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Tysk A! Vi kommer fra OD! Der er masser af kage! Masser af kage! Hej med jer! Jeg er Danny Boy fra MS. I ved det der med folk i samvirke. Jeg står hernede bagefter til alle jer, der kunne tænke jer at snakke med en lækker dudes lige om lidt. Hej, vi kommer fra kælderudvalget, og der er møde. Ja, på torsdag I spiser!
Ja, svært at komme videre herfra.